Marcus Iversen, er det her en af de dage, hvor I møder fodboldhold, der er lidt hurtigere end jer? Jeg synes i hvert fald, at Helsingør gjorde mange ting rigtigt. De var gode på bolden, og så spillede de godt på det kontra, de kunne. Og så var vi måske der ikke 100% i dag. Men så, jeg synes, at Helsingør, de var godt hold. Hvad er det, der ikke helt fungerer for jer? Jamen, vi får ikke sat det spil, vi gerne vil. Vi får ikke rigtig spillet ud nedefra. Og så fik vi, hver gang jeg sparkede op, havde måske ikke den bedste dag med fødderne. Så fik vi den tilbage i hovedet med 110%, og så var det svært at være tiste i dag. Og Jeppe Kjær, hvis jeg bare siger hans navn, hvad kommer så som din første tanke? Som første tanke, det er, at den friløb, han brænder i anden halvleg. Nej, god spiller. Fin spiller. Han scorer 2 gode mål. Det er bare at tage hatten af, for han er en fin spiller, og jeg synes også, han er for god til anden division.